hvor hun skulle springe op og, i sofaen, og så stod hun lige ved, hvor hun sprang hen over hovedet på hende og lavede hende. Vi sidder over det her og tager hjørnet. Men så er det. Du kan også. Jamen, det kan jeg jo. Jeg kan også sige, så gør du. Dine små biser. Stakkels ink. De to gange i træk, men to hunde i træk, han sad og røven på ham. Altså, da vi skulle have ink, der vidste han det jo ikke. Så der var vi oppe og hilste på dem sådan. Og det var også der, hvad jeg bliver nødt til at sige til ham. Du får en million, hvis jeg nu går op, står han der. Ja, siger mere. Det var ikke det, I skulle hente. Det var lige der, så giver han for at vælge med hejver i hånden her. Jeg har aldrig gjort det. Så må du gå op lige på. Hvad sker der også? Yeah.